Adagio er det næste højeste niveau på kurset, og de er ikke mindre end 34 kursister og 10 instruktører. Og deres delkursusleder er Laura Munk-Petersen. Som I kan se, så er de græske huder, og dirigenten er Anne Mette Tilsted Hansen. Værsgo. Thank you.
kunne høre, har vi arbejdet en masse med luft og lyd og fået det til at klinge rigtig godt i orkestret. Og det skulle det her lille nummer, Gaelic Blessing, meget gerne være et eksempel på, at hvis man bare puster nok, så kan det godt lyde skønt. Og det var Kevin på kornet, og det var Benjamin på fonum, som spillede solo, og dem synes jeg godt, I må give hånd til. Som Peter kort nævnte, da han introducerede os, så er Adagio kursets næsthøjeste niveau, hvis man ikke tæller Morando med. Derfor har vi også valgt et ambitiøst nummer som vores lille hovedværk, som ligger lige til grænsen og måske nogle gange lidt over, hvad vi egentlig kan spille. Det er et nummer, der er blevet arbejdet rigtig hårdt med, hvor der er spændende latin. Jeg sagde lige rumper, det var ikke vildt. Spændende latin-rytmer. Der er masser af hurtige løb, og så skal der også være en masse lækker lyd i det. Der er virkelig blevet svedt, og af og til så har vi virkelig været i tvivl, om vi kunne nå at blive færdige. Og det har været lidt uoverskueligt at blive helt klar til i aften. Men som de ægte græske guder vi er, så giver vi selvfølgelig aldrig op. Og vi er i hvert fald klar på Windows of the World. I første sats, så skal vi på en rejse ned ad Amazonfloden, og satsen er et billede på hele det vibrerende samba-miljø i Sydamerika. Den anden sats, den hedder The Rising Sun, og er japanernes svar på japanernes eget navn for deres eget land. Tonesproget er typisk fjernøstligt, og der vores flyhornspillere Hanne og Victor spiller soloen i satsen. Den sidste sats, der rejser vi tilbage til det mørkeste Afrika. Vi hører torden i det fjerne, eller er det måske krigstrummer? Det kan man selv bedømme. Satsen har absolut været vores aller sværeste nummer, og det er den, vi har spillet allermest på. Så vi håber, at vi kan give et ordentligt skud. Nyd det. Thank you.
Mange tak skal I have. Jeg synes lige, vi skal give en ekstra stor hånd til vores solister fra anden sats, Victor og Hanne. Som sagt har vi været græske guder i den her uge. Og er der noget mere græsk end en ægte helt? Det tror jeg ikke, så derfor har vi selvfølgelig set Hercules. Og når man har set Hercules, må man også spille Hercules. Den første er den, der hedder Go the Distance. Og den er skrevet af Alan Menken og arrangeret af David E. Jones. Og det er et fantastisk popnummer. Og nyd det i fulde drag. Det ved jeg i hvert fald, at orkestret gør.
ned til Adagios sidste nummer. Det er, som jeg sagde, også fra filmen Hercules, og er en lille kærlighedssang, som hedder I Won't Say I'm In Love. Den ledende stemme bliver spillet af vores lille horntrive, som sidder herinde i midten, med Astrid, Marianne og Katrine, så dem må I godt lidt ekstra godt efter. På vegne af alle instruktører, mig selv og Anna Mette, vil vi gerne sige rigtig mange gange tak for lån af jeres barn, og måske jeres forældre eller bedsteforældre. Det har været helt fantastisk at have dem med, og vi har haft det helt vildt sjovt. Og vi håber, at de kommer hjem med en masse gode oplevelser i bagagen, og så glæder vi os rigtig meget til at se jer alle sammen igen næste år. På vegne af os alle sammen, tak.